I udkanten af Sønder Stenderup, med udsigt over åbne marker og med Solkjær Enge yderst i horisonten, ligger denne velholdte landvilla. Villaen er indrettet med entré, 2 opholdsstuer en suite, hvor den ene stue er med flot mejsnerovn og flot trægulv. Villaen er over de seneste år blevet gennemgribende moderniseret med blandt andet nye vinduer, ny tagbelægning samt renovering af indvendige gulve og vægge. Du finder også et flot landkøkken med stor og dejlig spiseplads, svaneinventar, glatte gipslofter og brændeovn til de hyggelige stunder. Der er moderniseret badeværelse med bruseniche, og udover badeværelse finder du også et dejligt stort bryggers med bord, med vask og skabe, installation til vaskemaskine og tørretumbler. Første sal indeholder 2 flotte børneværelser, og der er synlige bjælker overalt på første salen. Moderniseret badeværelse med 2 håndvaske og flot bruseniche. Et stort soveværelse med skabsvæg samt hems. Udenfor finder du et hyggeligt haveanlæg med legeområde for børn, flere ugenerede terrasser, samt indbydende og ugeneret gårdhave, terrasse og tilhørende værksted. Velkommen til en spændende villa i Sønder Stenderup.